Jeg er lige på vej ud til et opkald nu. Så det var et opkald, sådan cirka... Wow. Goddag, goddag. Goddag. Hedder du Steffen? Ja, det gør jeg. Jeg sender video hver eneste dag. Ej, det er sgu da fedt at høre. Der er også en, der har taget min bil. Nå, okay. Det skulle du have meldt til politiet, så. Det har jeg gjort. Ja, okay. Nå, men jeg har fået et opkald herned til. Der ligger nogle personer, ja, okay. Der ligger nogle døde mennesker over foran banken, hvis der. Nej, det er dem der... Er det bare civil, eller hvad? Har du taget nogle opkald? Nej, slet ikke. Nå, okay. Hvad det hedder, der er et opkald 8,5 km væk, hvor der står hjælp. Det gider jeg ikke køre efter. Hej. Hej. Er du læge? Ja. Sådan er smadret. Det er den. Det her, det er admin. Dam Steffen. Lige følg ham ned til bilforhandleren, så sælger han bilen og giver det de 300.000. Nå ja, så han kører ned og afleverer bilen, og så giver han pengene til mig, eller hvad? Er det sådan, vi siger? Ja, lige præcis. Ja, det var den. Hedder læge? Ja. Lige brugt din assistance. Der er en, der har været død i de der 10 minutter hernede, men han er ikke blevet live igen. Ligger helt nede for enden dernede. 185. Ligger han på jorden? Jeg kan ikke se ham nemlig. Hvad siger du, hans ID er? Altså, tak, Steffen. Jamen, jeg kunne heller ikke se dig, så. Altså, du er ikke død. Du har jo alle dine ting stadigvæk, så. Steffen. Hvem sagde det? Det gør jeg ikke. Ja. Tror du lige, du kunne tage et plads med min knæ? Jeg faldt lige. Altså, jeg har kun Hello Kitty tilbage, men Jamen, det er ordentligt fint med. Det jeg elsker den serie, så det er fint. Okay, det var godt. Tak for det. Sætter stor pris på. Det var så lidt. Du får, hvad hedder det, hvis der nogen her lige går væk, så kan du få lidt lommepenge. Eller lidt rigtig penge, selvfølgelig. Nej, det behøver du sgu ikke. Du får lige lidt, det har du fortjent. Altså, hvad så? Det var dig, du skulle give mig penge. Det var mig, der lige ringede med forlygten der. Ja. Ja, selvfølgelig. Hvor er det her? Var det lige her? Men hey, Steffen. Skal jeg ikke bare køre med? Jo, tænker jeg. Men Steffen. Yes. Det er sådan, jeg mister sådan rimelig mange penge, og jeg har brugt pisse mange penge på bilen og sådan noget. Læge, ja. Kan du kigge på min fod? Jeg er blevet skudt i forhund. Det gør fandme ondt. Jeg kan ikke se noget blod, men det kan være, at kuglen har strejfet dig. Der er noget. Det gjorde bare ondt. Det gjorde bare ondt. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har lavet. Jeg prøver lige at sætte et Hello Kitty-plaster på. Åh, det ville være fantastisk. Det er mit yndlings. Jeg er lige der. Var det bedre? Åh, tak. Ja, det er meget bedre, mand. Godt nok. Det føles allerede meget bedre. Det er godt at høre. Nå, men kan du ikke bare lige gøre det der? Kør derhen og give mig pengene. Var det nogle penge, du havde fået af en modder eller hvad? Nej, jeg fik det af Oliver, mekaniker og vicechef. Og det måtte du ikke, eller hvad? Jeg vidste ikke, at det var... Nej, jeg vidste ikke om... Jeg troede bare, det var normale penge, fordi han var vicechef, så tænkte jeg nok, men... Og han havde VIP, så jeg tænkte, det var normale penge. Ja, det er og trist. Og det er lidt træt af, at jeg først finder ud af nu. Ja, det kan jeg godt forstå. Ellers så havde jeg selvfølgelig betalt det med det samme på det tidspunkt. Mm. Der havde jeg pengene. Jeg har bare brugt alt for mange penge på bilen. Ja, men der er desværre ikke så meget at gøre ved det. Altså, det skal jo ud af systemet, pengene. Kan det ikke skide lyskryds, ikke lige skifte til grønt, tak? Jamen, jeg synes altid, det her lyskryds, det er det, der tager længst tid. Ja, det synes jeg også altid. Jeg synes også altid, at jeg skal vente pisse lang tid for at komme videre herfra. Jeg mister halvdelen af, hvad jeg gav for den. Ah! I know, I feel the pain. Altså, det... Jeg har brugt sådan cirka pisse lang tid på det her. Jamen, det er fint nok, vi har styr på det i hvert fald. Hvem fanden har smadret min lægebil, mand? Kraftet med nogen, der har kørt op i røven på min lægebil. Hvad siger du, Steffen? Ah, den er lækker, mand. Pæn farve også. Hvad har du købt? Det er sådan en bil. Hedder? Fire hjul. Det er bare min bil, han lige har set. Skal du også lige se min? Ja, da. Så går op til bilforhandleren. Altså, jeg kører ind til bilforhandleren nu. Hvad den koster? 4 mil. Skal jeg køre med bare for sjov skyld? Ja, det må du gerne. De har sendt en lang besked herop fra, så... Jeg nåede ikke læse den. Undskyld mig, men kender vi dig? Jeg er bare IMS. Jeg er en af chefene. Det var bare, fordi jeg kørte lige med min anden leder med herop. Er det dig, der ringte til mig? Den. Nej, det er ikke. Han ligger inde i gården, tror jeg. Ja, han. Okay, kom så, kollega. Lad os gå nu. Hvor er han henne? Hvor fuck er han? Og han er der! Lige her. Der var han. Hvor der var han? Hvad der skete med ham? Han fik et slag i hovedet. Han faldt ned og ramte den her kant her. Vi er meget ham leget fangeleje, og så faldt han. Ej, det er han, altså også farligt. Det burde ikke være noget. Ja, det er rigtig farligt. Men han er allerede ret hjernedød i forvejen, så jeg tror ikke, de tager ret meget mere skade. Nå. Ja, lige giver ham noget salt, kollega. Ja, han er i hvert fald pistol for ham. Han har i hvert fald fået en knockout, kan jeg sige. Han åbner en kændsten der. Er jo ret fast besluttet i lige faktisk at prøve at tage en bid af den. Hvor han bare kunne flyve den samtidig. Nå, jeg prøver lige at give ham noget saltvand og så videre, om han får for mig. Han skal lige have noget saltvand ind i blodet. Nå, kollega Ulfram, bare herfra, jeg skal lige have skibet tøj og så videre. Jamen, skal han have en panodil eller hvad, eller? Har I det? Ja, jeg giver ham panodil. Okay. Jeg har panodiler på mig, så det... Ja, jeg kan bare putter lige en panodil i lommen på ham. Det er det samme sted for ikke? Bare ind igennem. Ja, jeg har bare ud her. Perfekt, tak for dig. Hvad for en skal jeg tage? Jeg har trykket... Åh,
Min lægebil, hvor er den henne? Jeg kan ikke se ham. Hvad, drenge? Er nogen af jer, der ved, hvor lægebilen er? Tror den er, når den er despawnet? Er der ikke en, der kan komme herned, eller? Jo, men hvad for en er det? Den der, den der lige er kommet, den øverste. Nu vil jeg sige, mand har brækket armen. Ja, jeg er på vej. Aaaaaah! Lort i en PC. Har I også prøvet det der, når man går ind i en lægebil, kan man nogle gange få en pumpgun, pumpshotgun? Jamen, så når man går ud, så er den væk. Nej, nogle gange så holder man. Nå, okay. Hej. Goddag. Hvad er der sket her? Goddag. Vi så på ham her. Vi så på ham der var væltet på scooter. Ja, hvor er han henne? Han er lige der. Kan du se ham lige dernede? Kan du ikke prøve at pege på ham? Han er her. Jeg kan sgu ikke se nogen. Kan han I se? Han er lige der. Er det ham der? Er det ham her? Er det dig? Var det dig, der vandlede? Hvordan har du det? Min arm. Jeg tror lige, vi skal gå ind på fortovet her. Altså, jeg kunne ikke rigtig lige se dig, men heldigvis så var der to, der kunne vise, hvor du var henad. Er der nogen, der har kørt ind i dig, eller væltede du bare? Jeg kan ikke. Jeg væltede, tror jeg. Er det fordi, du er lidt fuld, måske? Nej, jeg har ikke drukket noget de sidste 7 dage. Har du fået et lille befindende, eller har du bare manglet væske, eller hvordan? Jeg tror, jeg manglede væske. Ja, ved du hvad, jeg tror, jeg prøver lige at give dig noget smertestillende, og så får du lige noget mad med dig. Sådan der kommer lige et lille prik her, det er noget adrenalin. Så jeg giver dig lige noget mad, så må du tage det stille og roligt resten af dagen. Ja, det vil jeg gøre. Jeg tror det her det er nedenunder. For er de kommer til skade nedenunder? Hvordan kommer jeg nu derned? Okay. Nå, det er lastbiler, der spawner oven i hinanden. Shit! Så er chancen at køre nu. Nå! Og så spawner der en PC'er. Hvordan fanden kommer jeg ned til dem? Ej. Prøv at køre den her vej. Nej, du skal da ikke køre ind foran mig! Der er et eller andet fuldstændig galt inde på serveren i dag. Nå, så er det bare mig, der er noget galt med. Altså, jeg kan ikke finde vej til det sidste opkald der. Ham der har skrevet, at jeg har brug for noget hjælp XD. Fordi det er ikke over på broen. For helvede, mand. De bliver bare ved med at spawne. Nej! Ej, hvor er det irriterende, når folk vælger at dø under en bro. Jamen, jeg kan aldrig finde den, når det er. Det kan jeg i hvert fald ikke. Nej, det kan jeg heller ikke. Ej, okay, der ligger hverken nogen nedenunder eller ovenpå. Fanden holder der en bil heroppe? Der holder en forladt bil heroppe. Jeg ringer lige til en mekaniker. Hvorhenne? På en bro. Ej, hvor er det der godt nok irriterende. Skat, jeg har vildt ondt i hovedet. Er der en af jer, der kører til den? Jeg har hentet den, men jeg kan ikke se nogen. Hvem er det, der skriver sådan noget? Skat, jeg har brug for ondt i hovedet. Jamen, der er så mange, der bare skriver hjælp, og så er der også nogen, der ingenting skriver. Goddag. Der er en bil, der er gået i stykker. Goddag. Hvem er det? Ja. Er det Steffen? Ja, det er mig. Er det Steffen? Ja, jeg kunne sgu næsten høre det på dig. Men jeg fandt den bare. Det er ikke min bil. Jeg fandt den bare her. Det er sgu en grim sag. Den er sgu gået i stykker. Ja, jeg tror bare, det er en, du skal tage med eller et eller andet, hvis du kan få nogen til at hente den. Ja, nemlig. Ja, ved du hvad? Den er beslaglagt. Det er godt at høre. Den ryger ned på politigården. Med det vunds. Men ved du hvad, skal vi tage et bajer? Jamen ja, det må jeg sgu ikke rigtigt, men har du en alkoholfri? Ja, selvfølgelig har jeg det. Ej, den er fandme god, den her. Den er fandme god. Ja, det er Carlsberg-bryg, det her. Ja, det kan jeg smage. Den er god. Nå, ser du så fodbold for tiden her? Ja, det gør jeg. Jeg holder med Danmark. Ja, for helvede, mand. Og vi vinder i morgen. Ja. Jeg tror, vi vinder hele lortet. Ja, for helvede, mand. Nå, men hvem tror du så, der kommer nummer to, hvis man kunne spørge om sådan en lille dag? Den er svær, synes jeg. Det kunne jeg jo ikke. Jeg tænker Island, hvad tænker du? Jo, Island, det kunne da være interessant. Det kunne også, ja. Det vil jeg heller ikke synes, det gør noget. Nej, det vil jeg heller ikke. Altså, jeg tænker, Sverige, de må gerne ryge ud. Ja, det synes, tænker jeg sådan set også. Ja. Jeg hader sådan set Sverige. Ja, det gør jeg også. Ja, Island har jeg sgu ikke noget imod. Ved du hvad, skal du lige høre en god joke? Det vil jeg da gerne. Er du klar? Ja, jeg er klar. 3, 2, 1. Jeg tror fandme, Saudi-Arabien lige kommer nummer 2. Det var egentlig bedre. Ja, det var sgu en af de bedre. Det var det. Det var god, det var god. Nå, skal du så høre en, der er en, der er lige så god? Ja, det vil jeg gerne. Ved du hvad? Den kommer nu. Ja. Den kommer sgu nu. Hvorfor vil Donald Trump lave en mur over mod Mexico? Ja, det ved jeg ikke gudfaders navn heller ikke. Fordi USA, de er sgu ikke engang kvalificeret til VM. I forhold til Mexico. Ah, det må sgu også gå. Hvorfor fanden er jeg blevet mekaniker? Jeg burde sgu da blive komiker, mand. Ja, du er den næste Mick Øgendahl, sgu da. Ved du hvad, jeg bliver sgu nødt til at smutte nu, fordi jeg har lige fået et opkald. Ja, det er i orden. Tak for bajeren. Ja, min promille ligger over. Ja, selv sagt, du.
God dag. Tak lige måde. Steffe, du skal gå hen til en random player og råbe, jeg elsker pølse. Okay, jeg prøver. En random person, og så sige, jeg elsker pølse. Det var en alkoholfri øl. Jeg skal nok tage den. Jeg kører med. Jeg tager den. Ja, jeg tror, tre. Det er mekaniker, jeg lige fik en snak med. Vi kom sgu til at få en øl. Nå, for sådan, så skal du da ikke ud og køre, så lige har drukket. Nej, men han sagde til mig, at det var alkoholfri, men det... Han sagde, at det var en af de nye der, hvad hedder de, Carlsberg ting. Jamen, dem har vi også et par stykker i her. Carlsberg Sommer, eller hvad fuck hedder de? Det lyder da meget godt. Goddag, goddag. Goddag igen. Goddag igen. Hvad kan jeg hjælpe med her? Der ligger sgu en død mand. Hvorfor er det, jeg ikke kan se dem? Det er over med manden her. Mekaniker. Ja, der. Nå, der var han. Ja, jeg kunne ikke lige se ham. Noget saltvand. Jeg giver ham mund til mund. Ja, hvad er der sket med ham? Er han blevet kørt ned, eller hvad? Jeg ved ikke. Det var vist noget, det har været. De har været op og tottes lidt, ham her, fætteren. Vi kan da lige give ham en hånd her. Drenge, pas på, drenge. Pas på, ham der har en pistol, han skød mig, da jeg kører. Ja. Hvad? Kan du ikke lige gå og skifte dit tøj, fordi det der må du nemlig ikke have på? Jo, jeg kan jo. Jeg skal lige sige en ting. Jeg prøver lige noget vand op i næsen på dig, fordi du har fået noget næsebrud. Vil du lige fikse min bil? Jo, jeg kigger lige på det. Men mekaniker, du skruer lige ind i tøjbutikken og skifter din arm. Hvis du lige står stille. Men Ringe, nu kører han! Ringe, han har en stor arm der! Det ser rigtig ud for mig. Må jeg godt køre? Hvad skulle vi gøre ved det? Jamen altså, det er ikke politiet. Det er ikke noget, vi kan bevise, men altså, du må ringe til politiet, hvis der er noget. Jeg tror, vi skal have en politimand ind i den sag herinde. Hvad skete her? Hvor kæft, der er kaos, mand. Nå ja, hvor var det, jeg skulle råbe? Er det ikke bedre, hvis jeg gør det, eller råber til alle dem her? Jeg elsker pølse, okay. Nå, dig her med den lille Porsche her, det bliver 3.000. Jeg elsker pølse! Jeg elsker Steffen! Skal jeg give dig en pølse? Ej, det går mig. Skal jeg give dig en pølse? Det er bare for at få noget... Nej, jeg gider ikke, nej. Jeg elsker også pølse. Det er bare for at få noget positivitet ind i sagen her. Jeg elsker bare pølse. Pølse. Kan få en bilvask til kun 50. Er det Steffen, det her? Ja, det er mig. Kan vi lige tage en bajer ned ved bilfejren? Altså, ved du hvad, jeg tror sgu lige at tage en lille... Jeg tror lige, jeg skal op og have noget sol. Fordi ved du hvad, kan du se min blege krop? Ja, det kan jeg nemlig godt se, fordi den er fandme bleg. Ja, jeg kan godt se det. De nærmer er så blege, at de stikker igennem trøjen. Ja, for helvede. Den har ætset sig nærmest op, mand. Altså, kan man se, at jeg har drukket med den her parkering, eller... Arh, det går nok, gør det ikke? Ja, ved du hvad? Jeg tror sgu, den promille, det er lidt over de tilladte. Men tror så vidt jeg kan se, så er der kun én politimand inde. Og den politimand, den har vist også drukket lidt. Eller kan han bare få en bajer, så er den god igen. Ja, okay. Men jeg synes, du sagde, du gav alkoholfri øl, men det kunne være, det var sådan en elefantøl i stedet for. Jeg tror sgu, den var halv. Åh, okay. Jeg tror måske, jeg kan have den forkerte. Okay. Det kan jeg ikke. Og skal vi gå ind og kigge på et bil her? Jamen, det kan vi da godt. Er der en, du gerne vil købe, eller hvad? Jamen, jeg ser jo med tankerne om en lille Porsche, men så holder budgettet sgu ikke lige helt. Hvad med dig? Hvor stor er det lige budget? Nå, men altså, jeg har lige købt sådan en gammeldags Mercedes. Nå, må jeg så lige spørge, hvad du gav for sådan en farlig fætter? Jamen, jeg gav 2 millioner, så har jeg fået den opgraderet. Nå, jeg ligger jo inde med det 750.000 og en Tesla og en motorcykel til den dyreste, den Harley Davidson, det er. Nå ja, sådan en har jeg også. Men lige 2 sekunder, jeg skal lige snakke med mine kollegaer i walkie-talkien. Yes, det er sgu helt okay her. Jeg gemmer mig lige bag planten her. Hallo? Hallo? Jeg snakker lige med en mekaniker, hvis det er i orden. Ja, det er fint. Så er du tilbage her. Yes. Nå, må jeg så spørge, hvor mange penge du ligger inde med? Altså lige nu, der har jeg 4,3 millioner. Hold da kæft, du er sgu da en rig mand. Jamen, så har jeg 300.000 på mig, som ikke er mine. Dem skal jeg aflevere. Føler godt være, jeg har måske lige drukket en lille bajer. Det kan jeg selvfølgelig ikke afvise. Det skal jeg jo til en gang imellem. Nogle gange, så får man en øl, så smager den øl af en mere, og så smager den anden øl af en mere, og så videre og så videre. Ja, men ved du hvad, mekaniker? Jeg bliver sgu nødt til at løbe. Der er kommet en masse opkald lige nu. Ja, det er helt okay. Fanden, Steffen, er du halvfuld eller sådan noget? Sådan du holder lidt skævt? Jamen, jeg har måske fået et par øl med mekanikeren der, men det var fordi, det var så hyggeligt. Ved du hvad? Nå, det er sgu også fint nok, det skal jeg også til en gang imellem. En øl giver 3 øl. Ja, det er nemlig rigtigt, du forstår det. Det skal til en gang imellem, men jeg er nødt til at køre, gutter. Det er fint. Skal du have et lift dig der i den grønne jagt der? Ja, giver du ikke en tur til center? Det er sgu fint. Det kommer til at koste 69 kroner. 69 kroner. Det er sgu fint.